Velfærdssamfund, det er den måde, vi har valgt at indrette os på i Danmark, som betyder, at man betaler nogle penge i skat, men så er der en masse ting, man ikke betaler for hver eneste dag. Så hvis I har set serien, der hedder Breaking Bad, så kan man se, at grunden til, at han starter med at producere narko, det er, fordi han skal betale en stor hospitalsregning, fordi at han er blevet syg. Og der kan man sige, at sådan en serie vil jo ikke være særlig lang. I Danmark, der vil man få betalt det af det offentlige og velfærdssamfundet, de vil betale for, at man bliver opereret og bliver rask, fordi det at komme på hospitalet, det er en fast del af velfærdssamfundet. Ligesom at man kan gå i skole og tage en universitetsuddannelse eller en anden uddannelse gratis, ligesom man kan sørge for, at hvis man skal passe sine børn, så kan de komme i børnehave og i daginstitution, sådan så man selv kan gå på arbejde og god samvittighed. Og alle de ting, der er i det, det er jo noget, vi har i fællesskab, og som vi betaler fælles, men som vi også bruger fælles. Og det gør jo også, at hvis man ikke tjener så mange penge, så får man i virkeligheden de samme tilbud som folk, der tjener mange penge, og på den måde, så får man de samme muligheder, uanset hvad ens forældre tjener, uanset hvad man selv tjener. Og det synes jeg er en stor kvalitet i vores samfund.